Diablo live, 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 live i Svendborg, i Forborg, i Ringe, på Langeland og Ærø, på hele Sydfyn. Diablo. Der er masser af liv og stemning til Before-festivalen her i Rudkøbing. Nu er vi hos Superbrugsen, og vi skulle ind og lave interviewet her udenfor, men det regner lige nu, så vi er rykket indenfor, og der er også masser af plads. Nu står jeg sammen med orkester, der klokken 15 skal underholde. Det er Lars, Love, Louise. Og Lars, Love og Louise, har jeg gættet rigtigt? Hej, hej, hej. Ja, det er rigtigt. Det er jo godt gættet. Det er også der er kommet med guldregn. Og historien er jo, at man kan møde jer og opleve jer rigtig mange steder på Sydfyn. Også den her sommer, I spillede til Frikadellefesten her forleden dag. Og modsætning mange af de andre orkester, man kan opleve, jamen, så spiller I jo originalmusik. Jeres egne sager. Ja. Vi har et slogan, der hedder Garanti ingen kopi. Og det er også, fordi det er ret svært at spille kopimusik. Så der ligger det jo hemmeligt. Vi laver vores egen. Vi brygger simpelthen helt hjemmefra. Ja. Ej, vi trænger til nogle friske, nye tekster, og jeg ved jo, at mange bands, de har svært ved at tage ud og spille med deres egen ting, fordi det er svært for folk til at lytte og til at forstå, at det er vigtigt at lave nogle nye sange. Åh, det har vi ikke tid til, vi skal skulle feste nu. Kan vi ikke høre en, vi kender? Og så siger vi, jo, det har vi også. Den der hedder Kald det kærlighed, kender I den? Ja, siger det så, den spiller... Nej, den spiller vi så heller ikke, siger det så, men vi spiller en, der hedder Rock'n'Roll og Kærlighed, er I så med? Og så kører det. Så er det helt med. Ja, og det kræver så også, at omkvædene er let tilgængelige, at man kan synge med det samme. Når man har hørt nummer sådan et halvt nummer igennem, så kan man jo synge med på den anden halvdel. Og så 50% jo hjemme. Det er dejligt. I har en meget solid lyd. Nu hørte jeg jo altså her i torsdags, den er meget tung og knald. Men I er jo kun to på scenen. Hvordan lyder det så godt? Vi har et orkester, og vi siger altid, at vi har de usynlige mænd. Det er jo fantastisk orkester, vi har med. Folk klapper næsten altid af dem. Og så er de billige, de drikker ingen øl, og de holder kæft i bilen hele vejen hjem. Ikke? Det er det bedste orkester, man overhovedet kan få. Og det elsker folk, og vi kan ikke lade være med at tage det orkester ud. Det er lidt træls, at man skal have det med ud hver gang. Ikke? Men når folk de kræver simpelthen de usynlige mænd, de står på scenen. Som vi kan se. En af de ting, som I jo også sådan er blevet kendt for i det sydfynske, det er, udover at I kommer og underholder musik, så er der også sådan nærmest stand-up imellem numrene. Ja, vi står op hele vejen igennem. Vi står fandme op i to timer, ikke? Og de siger til Lars, men han kan da ikke holde til det der. Prøv at se, hvor gammel han ser ud. Så siger jeg til folk, jamen, jeg er da meget ældre, end jeg ser ud. Ikke? Så det kører. Jo. Og så har I jo indspillet en plade, og har succes med den, og jeg ved jo også, I... Er der ikke noget med, at den sidder fast i din bil, du ikke kan få den ud? Historien er, altså den helt sandfærdige historie, jeg fik CD'en af Lars for et stykke tid siden, og så skulle jeg lytte til den, og nu sidder den i min bil, og der er kun noget galt med min CD-afspiller, så nu det er det eneste... Det er et af vores største fans, vi har i Danmark, det er simpelthen Daddy her. Han rocker med røven hver dag i sin bil. Men I har også været med, altså blandt andet i forskellige tv-optrædener og fået succes der. Hvor meget betyder det egentlig i dag, som musiker? Det betyder alt. Jeg vil sige ikke det hele, men alt. Det er næsten det samme, ikke? Men det betyder så meget, at det er fint nok med musik fra radioen. Det betyder noget til dagligt, når man kører sin bil, eller hvad man nu gør, hvordan man hygger sig med radioen. Men den der ene gang, man har playtime på tv, måske to gange om året, eller måske en gang hver tredje måned, det er jo fantastisk, fordi det er en helt anden fornemmelse. Folk ser, hvem det er. Så kan de genkende en og sige, hvad fanden, det der hende, flotte Louise der, og så er der ham der med skægget. Det er dig fra fjernsynet. Det er dig fra fjernsynet, ikke? Og det betyder meget, når vi er ude at spille, så siger de, det er det, jeg fra fjernsynet. De kan ikke huske, hvor de har set det. Altså, hvad for et fjernsyn? Det er lige meget. Jeg siger, nu er vi hoppet ud af fjernsynet, nu er vi her for dig, ikke? Så det er jo, det betyder rigtig meget. Og så er det jo, man kan høre måske udenfor her i baggrunden, at der er godt gang inde på torvet herude ved Superbrugsen. Det er klokken 15, man får mulighed for at opleve jer. Og hvad kan man glæde sig til? Man kan glæde sig til, at de får hele Rock med røven, og så får de den kommende CD, den får de også. Så vi har simpelthen to CD'er med. Og Rock med røven kan man selvfølgelig købe, men og det vil jeg sige altid, det er den bedste CD, vi nogensinde har lavet, fordi det er også den eneste. Og så er der jo et lille sjovt indslag, der kommer i dag også. Det er der jo, fordi at, jeg står jo i guld i år, og det er på grund af gulddrengen. Jeg siger jo, at jeg er guldmanden, og jeg er gulddrengens far. Og det er mig, der har givet ham en guldske i røven, dengang han var lille, derfor han blev til noget i dag. Men han ringer jo aldrig hjem, og det kan være det, fordi han er på gule plader. Han ved ikke, hvem hans far er. Og nu kommer guldpigen i dag, og det bliver rigtig spændende for os. Det kan være, du siger. Ja, det kan være, det bliver min svigerdatter. Det ved jeg jo ikke noget om. Men altså, guldmanden, blomsterpigen og guldpigen optræder i dag. Eller også er der nogen 20 års børnepenge, der måske bliver indkrævet. Ja, så bliver det gæld. Sådan er det. Så må vi ud og spille noget. Det giver vi gerne. I skal til at sætte anlæg op og gøre klar. Og så er det altså, guldregnen. Det er præcis det. Og så er det kl. 15, der bliver mulighed for at opleve Lars Love Louise her ved Superbrugsens Torv i Rudkøbing til Before Festival. Vi elsker hele Sydfyn. Diablo.